Tager du is på Sofias fod? Sofie lige ringer op fra skolen, og Sofia, hun har landet forkert på sin trampolin. Op i skolen, var det i spisefrikvarteret? Ja. Og hun landet forkert, og hun kan slet ikke gå, og hun har så mange smerter, så vi er nok nødt til... Hvad har jeg? Du har da haft smerter, Sofia. Jeg har ikke stødt på benet i hvert fald. Men jeg har ikke smertet noget lækker nu. Nej, men det havde gjort rigtig ondt, da du hoppede på trampolinen og landede forkert, ikke? Ja. Du sagde i hvert fald, at du havde skreget så højt. Der var nogen, der var blevet forskrækket. Nej, men... jeg sagde, at jeg skreget så højt, til måske kun... Altså, ja. Nå, okay. Men jeg synes, det er en god idé, Thomas, at hun får taget røntgenbilleder på skadestuen, ikke, Sofia? Fordi der er altså stor forskel. Nå, du kan også ikke røre min fod. Nej, jeg rører den ikke. Den er også ved at blive helt blå, tror jeg. Nej, i hvert fald meget hjælp. Ja. Det er godt, far hjælper dig. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner og LED-lys øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Nu har Thomas snakket med skadestuen, og vi kan bare komme, siger de. Vi kan tage en kørestol til Sofia, når vi kommer frem til sygehuset, fordi at Thomas måtte faktisk bære Sofia ud af skolen. Hun kan slet ikke gå på den fod. Så Sofia, sådan med ben altså. Skal du også til at række dine? Det er godt, du har det gode humør, skal jeg. Sofia, skal jeg hente en t-shirt til dig? Ja, vi skal lige på skadestuen. Nu? Ja. Åh, jeg er så træt. Ja, var det fordi, du bruger så mange kræfter på det? Ja. Jeg kigger kun. Husk, jeg ikke gør noget andet, jeg lige kigger. Jeg løfter kun isen. Jeg kan godt se, den ser lidt have der. Er det dejligt med is på? Ja. Ja? Men Sofia, jeg henter lige en t-shirt til dig. Og så bærer far dig ud i bilen. Og så får du lov at vælge en bamse. Lige den bamse, du vil have inde i kiosken på sygehuset. Jeg kan lige være sådan, det er godt, det bevarer det gode mør. Kan du mærke, den smertestillende Panodil har hjulpet? Ja, altså sådan lige nu, der kan jeg ikke mærke nogen smerte. Andet end at min fod, den er helt kold. Og du har lidt dårlig nerve, for jeg smækker numsen ned på den. Ja, sgu da. Jeg fik sgu da en dårlig tanke, hvad jeg sad i bilen om. Ej, prøv nu lige at forestille, hvis morgen det lige... Smækker numsen ned og glemmer din fod. Ej, så tror jeg, du skriger. Det gør jeg ikke, Sofia. Ja. Det skal jeg nok lade være med. Det lover jeg. Jeg tror altså lige, jeg finder en bluse til Sofia, så vi kan komme afsted på skadestuen. Og vi skal også lige have en Malle fra skole på vejen. Altså, hun slipper også nu, så vi har lidt travlt. Mor, ja? Jeg synes faktisk, det er lidt mærkeligt for mig, at mig og mine to andre venner, vi lavede de der to trampoliner. Ja. Og de to, de hænger sammen. Og så hoppede vi på dem, og så har vi sådan en tennisbold, og så skal man sådan kaste den efter, for at man bare ikke tyre. Og så hvis man bliver ramt, så er det den, der skal skyde, så man skal bare ramme ja, dem. Og så er det så, hvis man griber den, så skal man lige tænde til 3, så man skyder, ikke? Ja. Og så greb jeg den, men så tabte jeg den igen, og så ramte min finger så hårdt lige her. Og så nu, hvis jeg rører her, ikke, så gør det ondt. Ved du hvad? Men jeg kan godt bukke den, så jeg tror ikke, den er for stor. Nej. Ellers så må de skulle lige få et røntgenbillede af den finger også, til nu vi er der. Sofia, jeg kommer til at tænke på, at det er jo anden gang, vi var syv til med dig. Ja, det er det. Hvor du lander forkert på en trampolin. For da vi boede i Oster, du var ikke mere end 5 år. Nej. Der var vi på Køge sygehus med dig, og det har vi faktisk en video med. Jeg tror også, du bliver kørt ind i en rullestol. Nej, altså morsikker. Må du se, den kørestol, som jeg sad? Men jeg siger så, det er en barnevogn. Prøv lige at søge, og så kan vi se. Ja, vi har det på YouTube. Den hedder Sofia på Køge sygehus. Og jeg mener altså også, vi var inde og låne en... hedder det egentlig en rullestol eller en kørestol? Kørestol. Jeg kan bare have en kørestol hedder det. Ja. Kølestol. Kølestol. Kørestol. Men du får lige, hvad du vil have, Sofia. Jeg har så ondt af dig. Jeg kunne slet ikke klare dig, at du græd og havde så mange smerter. Jeg er virkelig glad for, at Sofia kan sluge Panodil, så hun kan... Malle kan jo slet ikke sluge piller. Hvis det var Malle, er du sindssyg mand. Hun vil hellere ligge og lide af ondt, end at sluge en pille. Hurtigt så hurtigt. Altså, det tager smerterne en Panodil, ikke? Mm. Jeg kigger bare lige forsigtigt. Sofia har virkelig dårlige næver. Ja. Der er is i her. Far putte is. Jeg kan godt se, den sidder sådan lidt hævet. Det er koldt. Ja. Yeah. Thomas, kan du bære Sofie ud i bilen? Fordi vi har mega travlt. Ja. Jeg kan åbne døren for jer her.
skal også have sko på, jo. Nej, hun behøver ikke at sko på. Det er også så varmt. Det er lige meget, om du har bare tæret, ikke? Skal jeg bære dig ud, eller? Nej, det er okay, jeg hælder. Bare pas på, ikke du har stået foden, ikke? Ja. Jeg kan godt se, at man bruger så mange kræfter. Så fyrer det tager så lang tid. Jeg tror lige jeg nåede på 5 minutter. Ja, du var træt. Lad far bære dig ud, skat. Jeg tænkte bare lige sådan. Okay. Ja, vil du ikke have en sko på din anden fod? Jo. Jeg kan lige åbne bildøren. Nå, nu får du i hvert fald lige sko på, Sofia. Så får du lov at vælge. Ej, skal jeg så sidde i en kørestol? Ja. Er det ikke den bedste måde at komme ind på? Ja. Og jeg far faktisk, kan ikke bære dig. Og rulle på det der hjul. Ej, det skal du altså ikke ønske. Nej, jeg elsker mig, men jeg har ja. Nå, men det får du så lov at prøve i dag. Det går under at hoppe, og så kommer der ligesom et tryk. Mm. Det er lidt nemmere med krykker, hva'? Ja. Pas lige på den store æderkop. Det kan være, jeg får den. Ja, du får den krykker, ja. Yes. Skal du bare passe på, at hun ikke falder, Thomas? Ja. Det tager lidt tid, det kan jeg godt se. Okay, nu kommer et stort problem. Kan du... Så venter jeg lidt til hun er kommet forbi. Og jeg lige prøver. Nå, undskyld. Du skal lige forbi. Åh, hvor er min fod? Hvor er min fod? Så kan jeg bære den. Pas på min fod. Ja, jeg åbner døren. Vi går lige her, så rammer vi ikke ned. Nej, så åbner jeg bildøren. Så kan vi gå den her vej. Så. Jeg er nede. Så. Det er godt, far hjemme var, Sofia. Så havde vi to problemer med at komme på sygehuset. Jeg henter de der... Har hun ben inden? Husk at spænde dig, skat. Du får hjerterne. Hjerter på? Nej, jeg har jo dårligt knæ. Hvis jeg skulle bære Sofia selv, så må vi aldrig komme ind i den bil. Sofia, jeg har også købt noget til dig, jeg har glemt at give dig. Skills. Ja, og så købte jeg en lim, da vi var i største den grene. Tak, mor. Og så kan du lige hygge dig lidt der, ikke? Så er vi lige på vej til skadestuen med Sofia, og vi skal lige hen med alle os, fordi hun står og venter på os i Roskilde. Og så videre til Roskilde skadestue. Men hvis I lige vil se videoen, hvor Sofia var på Køge sygehus, da hun var 5 år, så det er været 6 år siden. Vi skal lige 6 år tilbage i videoerne. Og jeg mente altså i en barnevogn. Du sad i en paraplyklapvogn på vej ind ved sygehuset. Og jeg tænkte jo, det var en kørestol. Så I må lige skrive en kommentar, hvis I lige ser videoen. Ja. Jeg tror, den hedder Sofia på Køge sygehus eller sådan noget. Hvor hun også har forredet foden efter at hoppe på trampolin. Så I må lige skrive en kommentar, hvis I gider, om det var en klapvogn, hun sad i, eller var det en kørestol. Roskilde Fjord, det kan altså noget, Thomas. Ja, det er godt. Der er bare smukt. Det kunne også bare være så flot, ikke? Det er så flot vejr i dag. Så har jeg fundet en kørestol til Sofia. Så nu er vi lige på vej på Roskilde sygehus. Hvorfor troede Sofia, at det var en pottestol? Det er altså en kørestol. Ja, så skal der være hul i jo. Jeg vil lige... Pottestol, det er en kørestol. Så, de står lige herinde, så man kan tage den. Hvad siger du, skal? Jeg siger bare, at vi skal lige have mor med. Ja. Yes. Er du okay, Fia? Ja. Jo, skal vi betale? Nå, der er skadestuen. Vi holder lige på den modsatte side. Så nu skal vi lige ind her, hvor der står skadestue.